I denne video vil jeg vise, hvordan man opretter en horisontal linjeføring af en vej i En-ROADS. Den horisontale linjeføring vil beskrive vejens centerlinje. Jeg starter med at starte En-ROADS Explorer op og opretter en ny geometrifil. Vælger ind under Geometry Projects fanebladet og siger File og New. Og så kalder jeg det så et Geometry Project, og den kalder jeg for Lars' Vej. Vej fra A til B. Hov, det var forkert. Vej til B. Og siger Apply. Og lukker. Så vælger jeg Lars' Vej her, og går ind og laver et nyt horizontal alignment, altså en linjeføring, og det er Lars' Vej horisontalt. Og siger Apply. Og så kan vi se indenunder her, så er der så en Lars' Vej horisontalt, og jeg kan se, at det er den aktive linjeføring, i det at den er markeret rødt, og projektet er deaktivt, så det er det markeret rødt her. Derefter går jeg ind under Tasks og En-ROADS Commands og vælger Geometry. Så har jeg mine geometriobjekter her, og de horisontale geometriobjekter har jeg liggende her, og de vertikale her. Jeg vil designe en vej, der starter fra cirka det her punkt, går i en ret linje op til her, laver en blød kurve her, går videre i en ret linje, en blød kurve og en ret linje herop til. Så jeg starter her med et ret linje, og der fik jeg tryk forkert. Jeg skal vælge den her ret linje herop, for det er den horisontale. Jeg kan vælge, om det skal være mellem to punkter, eller fra et punkt og en retning og afstand. Jeg vælger, at det skal være mellem to punkter, og vælger Apply, så markerer jeg, hvor den skal starte, og der kan det være en god idé at vælge Snaps og få den sat, så man vælger Multisnap her.